Her vil jeg vise dig et lille trick til, hvordan du kan bore et hul i en krydsfinersplade, MDF-plade eller lignende, hvor det så har pæne kanter på begge sider. Her har vi centrum af mit hul, og de fleste mennesker vil nok bare montere bordet og så bore fra den ene side her. Det der sker, hvis man gør det, så vil det flosse på bagsiden. Jeg borer ned igennem indtil mit centerbord er kommet igennem fra den anden side, så jeg ved, hvor centrum er. Og så vender jeg pladen og borer fra den anden side. Så tager vi først fra den ene side her. Så kan du stoppe op undervejs og lige sikre dig. Og nu kan jeg se, at mit centerbord er kommet igennem. Så behøver jeg ikke at bore mere fra den her side. Så borer jeg fra den anden side med resten. Og der har vi så centrum af hullet, hvor mit centerbord er kommet igennem. Og så borer jeg her fra den anden side. Og så har du et fint hul på bagsiden her også. Nu viser jeg lige, hvordan det vil have set ud, hvis man kun gør det fra den ene side. Og her kan man se forskellen, at det er flosset af. Det, der egentlig skulle have siddet der, det sidder nu her på det stykke, vi har fjernet. Hvor herovre, der er den fuldstændig skarpkantet. Så bor altid fra to sider.